Hej, vil du gerne styrke dit personlige lederskab på jobbet, så er du landet det rigtige sted. Måske du gerne vil være bedre til at sige nej, måske du gerne vil tage mere lederskab i teamet, eller kunne håndtere udfordrende kollegaer med mere ro i maven. Og det er eksempler på noget af det, du kan opnå, når du har været igennem vores 6 måneders uddannelse. Jeg har selv oplevet den store forandring, som NLP giver i arbejdslivet. Jeg gik fra at være usikker og holde mig for meget tilbage, til at træde mere frem i samarbejdet med mere gennemslagskraft, uden at virke tromlende. Jeg hedder Erik, jeg er uddannet NLP-counselor og underviser på uddannelsen og har desuden en lang karriere bag mig som projektleder, og jeg har faciliteret teamudvikling igennem en lang årrække. Forløbet indeholder 12 dages holdundervisning i et lærende miljø med plads til alle. Du får også et individuelt udviklingsforløb, hvor du kan gå i dybden med dine egne ønsker og mål, og ikke mindst dine udfordringer, så du får større klarhed og motivation hen imod dine egne mål. Mellem modulerne vil der også være øvelser og opgaver, så du får læringen testet af i praksis og arbejder videre med den til holdundervisning, så det ikke er bare noget, du forstår mentalt, men også noget, du får prøvet af på jobbet. Så det her forløb er til dig, der er klar til at tage dit næste skridt i din personlige udvikling og blive bedre til at skabe resultater gennem mennesker og ikke kun igennem en høj faglighed. Du behøver ingen specifikke forudsætninger for at deltage. Det vigtigste er, at du er nysgerrig og åben for at lære og klar til at lægge en indsats i din egen personlige udvikling på jobbet. Og du tænker måske, er jeg klar til at investere? Er det det rigtige forløb for mig lige her nu? Og derfor har vi lavet en match-survey, hvor du kan få en vurdering af, hvor godt uddannelsen passer til dine ønsker og specifikke situation i øjeblikket. Og den survey kan du finde her på siden. Og ellers er du selvfølgelig velkommen til at række ud og kontakte mig, hvis du har specifikke spørgsmål. Mange tak for din tid, og jeg glæder mig til at møde dig.